Det er godt. Vi er live, Ja. og vi siger velkommen til Online Book Talk julespecial. Vi sidder simpelthen 3 personer her i dag. Det er Heidi og Jens og jeg, og vi skal julehygge lidt. Ja. Det bliver meget uformelt, og vi har taget sådan lidt både nogle juleanbefalinger med, og lidt om, hvad vi skal læse i vores egen juleferie. Ja. Så det bliver godt. Og vi har prøvet i dag, at vi sidder simpelthen nede i udlånet på Galten Bibliotek, og vi har lidt problemer med lyden, så hvis nu der kommer nogle låner ind ad døren, og det larmer lidt, så håber vi, at I tilgiver os. Ja. Og hvis nu I har svært ved at høre os derude, så må I også meget gerne skrive en kommentar, så vi lige ved det. Men vi satser på, at det går. Det skal nok gå. Ja, og man kan sige, at julen behøver jo ikke så meget introduktion, men det er jo noget forskelligt for alle mulige mennesker, og vi har sikkert også forskellige julelitterære favoritter. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme lidt i gang. Ja, vi har jo nogle julebøger, vi kan starte med. Det er det. Ja. Du starter. Skal jeg bare starte? Ja, du får lov. Jeg har sådan en novellesamling af den kendte tyske forfatter Siegfried Lenz. Og han er så en af de store tyske efterkrigsforfattere, og han har lavet den her novellesamling, det her Vinter- og julefortællinger. Og man kan sige, at den ser meget idyllisk ud på forsiden, men det er lidt en harsk pose bøjser, vi har med at gøre her. Nogle af historien, det er fra det gamle barndomsland Maturien, der ligger over i Østpreussen, som ikke er en del af Tyskland mere. Men der er nogle hyggelige barndomshistorier der, hvor han fortæller om nogle skøre onkler, og for eksempel en onkel, der stak af for fængslet nytårsaften, ved at han formede ham og sit cellekammerater. Så lavede dem igen af nogle gamle brød, sådan en fangevoks, han troede, de stadig lå i sengen. På den måde kunne det læse ud af vinduet juleaften. Men ellers så er der også nogle så lidt triste historier fra Tyskland i efterkrigstiden, blandt andet om en krigsveteran, der skulle være julemand. Han har ikke nogen næse på, så får han sådan en kunstig næse på, og så skal han så ud og være hyggeonkel rundt omkring i private hjem. Og det møder han så sin gamle oberst, som også er ret traumatiseret. Og det er sådan en ret rørende historie med julemanden og obersten der. Ja, og hvad kan man mere fortælle? Jamen, det er jo forskelligt. Så er der noget om nogle flygtninge, der bor i en barak, hvor den lille søn, han skulle ud og finde et stykke kul til kakkelovnen, så de kan få varme juleaften. Okay, trist. Ja. Tak. Men storebroren, han er jo lige kommet hjem fra krigsfangelejr, så det blev en god jul alligevel. Okay. Og han finder sådan en fugl ude på markedet i den nærmeste by. De er et eller andet sted oppe i Slesvig-Holsten, de er. Det han måske været inde i Flensborg og finde en fugl, som er på vej hjem. Men da han så kommer hjem, så har moren, hun har så solgt fuglebur, så de kan få en flæskesteg. No. Så er de nødt til at slippe den løs igen. Ja. Jeg tænker, jeg vil prøve at snakke om en, der er lidt mere munter måske. Ja. Ellie Griffiths har også lavet sådan en hapser her. Det første juletræ. Og alle, der kender Ellie Griffiths, ved, at hun har lavet en serie om Ruth Galloway, den arkeolog, der elsker at grave efter knogler. En kæmpe lang serie, men hun har lige lavet sådan en lille julehapser, der har lige været lidt ekstra i hende. Og der hører man faktisk om, at hun rigtig gerne vil holde en rigtig god jul for hendes datter. Hendes første rigtige jul, fordi første gang var jul, der var hun kun et par måneder gammel, og nu forstår hun lidt mere. Nu har hun blevet lidt ældre. Så hun vil rigtig gerne gøre noget af det, så de skal have et juletræ selvfølgelig. Og der skal pyntes op i huset. Der skal laves en masse mad, og der skal købes gaver. Så det er sådan set det, man hører om. Og vi ved alle sammen, hvis vi har læst noget med Ruth, så går det nok galt. Altså, vi ved alle sammen også godt, at hun ikke kan lave mad, fordi i alle hendes krimiserier, der har hun købt færdigretter, som bliver varme i mikroovnen, og så nu skal hun lige pludselig lave julemad. Ja. Så det skal nok gå galt, og det gør det. Ja. Men det er bare sådan en lille hap, som jeg læser på 0,5. Jeg skal sige, den har en dejlig størrelse. Det er meget det er overskueligt at gå til. 46 sider. Ja. Bare sådan lige juleaften, hvis man lige har et par timer, Ja. der skal slås ihjel. Ja. Man skal stå og røre i gryderne. Ja. Nå, så er det vel min tur. Og jeg har vævet sådan lidt rundt i det her julelitteratur, fordi jeg opdagede, at jeg læser faktisk ikke særlig meget. Altså, litteratur med juletema. Jeg har heller ikke læst særlig meget, så jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle tage med. Så tænkte jeg, hvad vil jeg ellers læse, hvis det ikke lige var jul? Det ville nok være en romance. En romance. Så jeg gik hen og plukkede den her ned fra en af vores hylder. Jul i Krinoline hedder den. Og første del af en serie, der hedder Utuna Sweden.
som jeg tror handler om det her samme område i Sverige i slut 1800-tallet. Og det er sådan klassisk, vi snakker lidt om den her type bog. Det er jo sådan lidt Bridgerton møder noget Hallmark juleromance på en eller anden måde. Alle de der tv-film med julefilm, der er i fjernsynet, Ja. på diverse kanaler. Som har lidt samme opskrift med, det er hyggeligt og lidt romantisk og dejligt let, og det er den her bog også. Du kommer hjem til jul. Præcis. Den handler om en ung, fattig pige, der hedder Louisa, som bor i sådan en lille by et sted i Sverige. Og Louisa, hun arbejder i en slikbutik, men hun har sagt op, fordi hun skal til USA og skabe sig et nyt liv. Og der er noget med, at hun har en mørk familiehemmelighed, som det er ikke helt afsløret endnu, der var jeg nået til, men den skal hun i hvert fald, hun flygter lidt fra et eller andet. Og så for lige at tjene de sidste penge til den her billet til USA, så siger hun ja til at servere på sådan en julefest på det lokale gods, hvor der jo er sådan en ensom godsejer, som har mistet sin kone for nogle år tilbage, og Det kan kun gå galt. præcis, han har lidt blakket ry, og ingen ved helt, hvad det er med ham. Og hun møder selvfølgelig ham her, godsejeren, undervejs, og der opstår romance. Han spicy. Lidt spicy, ikke så spicy, tror jeg. Okay. Lige tilpas. Så det er 1800-tallet spicy. Præcis. Det er sådan lidt en kliché med sådan en godsejer med blakke. Men det er det, man ved, hvad man får, man ved, hvordan det ender, og man er underholdt undervejs, men det kræver ikke særlig meget mental energi. Og det kan også være dejligt, især i juletiden, når man måske har en masse andre ting, man skal tage stilling til. Så, og vi har flere af sådan nogle på hylderne, hvis man er til det. Så ja, anbefaling herfra. Jens? Jamen, jeg har jo kun den her i. Nå. Og, ja, det er jo sådan set den eneste julefortælling, jeg har taget med. Men jeg kan godt lide ham her, Siegfried Lenz her, for de er finurlige. Man ved aldrig, hvad der sker i de her historier. Og de har sådan forskellige bukninger, og så kommer der sådan en overraskelse. Og der er rigtig meget at fortælle om. Det er sådan en, man kan bruge i læsekreds, tænker jeg. Men er de meget dystre alle sammen? Nej, det er de ikke. De har jo også et håb, og de er sådan lidt mere narkotiske. Okay. Ja. Altså, jeg kan jo fortælle lidt om den anden, jeg har med her. Det er også en lille haps, og grunden til, at jeg har taget sådan nogle små tynde nogle, er det, fordi ellers har jeg ikke lige haft tid til at kunne nå at læse dem. Men de kort, de er altså også nogle gange rigtig gode. Og jeg synes faktisk, den er god, selvom den er sådan lidt anderledes sat op. Den er meget småt skrevet, men det er nogle hurtige afsnit. Men det er også sådan en underfundig, klog fortælling, og sådan lidt sørgelig, hvor man møder Ronja, der bor sammen med hendes storesøster Melissa og deres far, som drikker rigtig meget. Det foregår i Oslo. Og Ronja, hun er nødt til at få et job, fordi så de kan få penge til julen. Så hun skal sælge juletræer. Og det prøver hun så at gøre foran den der kiosk, der hedder Stargate. Ja, altså hun skal, det er jo lidt sølle, ikke? Fordi hun skal sørge for, at der kommer mad ind i huset. Det er hende, der tjener penge til, der skal mad og tøj og hvad nu der skal passe ind i sådan en familie i julen. Fordi faren han er ikke så meget hjælp. Hvornår foregår den? Er den moderne? Ja, den er så. Okay. Det er den er. Ja. Det er sådan, det er jo ikke altså en klassisk hyggelig julehistorie, som i overhovedet. Men den er faktisk rigtig god og rigtig rørende. Ja. Ja. Jeg synes nogle gange, det kan være meget rart i julen, fordi alt er så hyggeligt. Og at få lidt modspil til det. Altså, det kan faktisk være meget rart med noget, der er lidt dystert, fordi alt bare er så happy hele tiden. Ja, men det gør i hvert fald det med, at den minder om, den kommer til at sidde og tænke, vi har så mange ting og sager, som tænke på, at der er nogen, de har bare ingenting. Ja. Altså man får, jeg vil ikke sige, at man bliver sådan et men jeg tror, det er godt for at tænke også, at der er nogen, der ikke har det så nemt også i julen. Ja. Der er mange krav til alle, og det er dyrt. Den er god, men lidt barsk. Ja. Nå, så skifter vi lige over til noget helt andet. Astrid Lindgren har skrevet sådan en samling af små julehistorier, der hedder Julefortællinger. Og det er egentlig meget sådan klassisk feel good. Vi kender jo Astrid Lindgren alle sammen. Så den stemning, der er i hendes bøger, plus lidt jul. Så det er simpelthen hyggelige, rare små fortællinger. Hun skriver selv i foråret, at hun har rigtig gode minder fra sin egen barndom, og de juleaftener, hendes forældre holdt. Og det er den magi fra ligesom barndommens jul, som hun tager med i de her historier.
Så det er alle mulige små, fine beretninger omkring det at være barn i juletid, og sådan relationer mellem mennesker. Der er en lille pige, hvis mormor falder og brækker benet lige op til jul, og nej, kan de nu holde jul? Og så sørger den her lille gave pige selvfølgelig for, at der bliver jul alligevel, og mormoren bliver glad. Og der er altså sådan rigtig fine små historier, hvor man bliver varm om hjertet. Ja, så de er bare rigtig gode. Jeg tænker også, det er sådan noget, man kunne sidde og læse højt sammen med sine børn, eller i hvert fald læse sammen med sine børn. Hvad med juleaften, sidder sådan nogle både voksne og børn? Kunne man godt gøre det? Det tænker jeg sagtens, man kunne. Er der også nogen med Emil fra Lønneberg i den? Det er ikke kendte karakterer. Nej, okay. Det er, det er unikke historier. Så ikke Bullerby eller... Okay. Nej, det er simpelthen sine egne små historier. Okay. De er meget fine, anbefalelsesværdige og hyggelige, både for børn og voksne. Jeg kan også godt sidde som voksen og læse dem selv. Nå, det er der, skal have Max den med. Ja. Jeg vil sige, at Astrid Lindgren vil også komme julefortællinger om de kendte figurer. Ja, og det nævner hun også selv i den her bog, at det har hun jo også. Hun har genskabt julen hos Pippi og Emil og børnene på Bullerby. Hun vil prøve at skrive noget, der ligesom mere direkte refereret til sin egen barndom. Ja. Jeg har taget 2 af mine absolut yndlingsbilledbøger med, som jeg læste for børnene, dengang de var yngre. Nu er de givet i hvert fald ikke at høre på dem mere, men jeg kan godt selv finde frem til jul, og så synes de er mega hyggelige og sjove. Jeg mener, det er en finde, der har skrevet dem her. Og grunden til, at jeg rigtig godt kan lide dem, det er... Nu skal jeg lige prøve at vise jer det her. Er det den her, eller er det den anden? Det kan jeg huske. Det er selvfølgelig den anden. Her. Der kan man nemlig se inde i personerne, der er i bogen. Og der er alle mulige sjove facts også om dem. Derudover, så er der et lille kort over julelandsbyen, julemandens landsby herinde. Men det jeg godt kan lide ved selve historierne er, han har også lavet nogle, der ikke er julehistorier, vil jeg lige sige. Det er, at på tegningerne er der ufattelig meget at se på. Og der er også lidt en tung tekst, men det er simpelthen så sjovt. Det er virkelig nogle sjove bøger og fine bøger. Lige præcis den her, det er en julekrimi. Ja, i billedbogsformat. Ja, for der er en mærkelig lyd. Men hvad er det for en lyd? Og den skal de jo så undersøge, hvad det er. Ja. Og i den her, der hører man om julemanden. Og tror man, at det er julemanden, der laver alle gaverne. Det er det så faktisk slet ikke. What? Ja, fordi at der er så mange nisser, der laver al julemandens hårde arbejde. Herinde i, selvfølgelig er der ham, der kommer ud med pakkerne og sådan noget, men nisserne, de tester alle gaverne, alt legetøj og sådan noget, og nogle gange så går det grueligt galt, fordi de kommer til at teste det lidt for meget. Ups. Ja, og dem kommer der virkelig nogle, de begge to er bare virkelig sjove, og nogle fede illustrationer. Ja, tegningerne er virkelig seje. De er virkelig, virkelig gode. Ja. Så hvis man skal have nogle gode, korte, hyggelige, højtlæsningsbilledbøger til julen, så er det de her 2. De er rigtig gode. Og igen, han har også lavet nogle, hvor det ikke er med jul. De er bare mega fede. Ja, det er min absolut yndlings. Du spurgte, om de alle sammen var dystre, den her. Ja. Det er de ikke. Der er også simpelthen en, der foregår i en fiktiv by, der hedder Bollerup, som lyder til at ligge ret tæt på den dansk-tyske grænse. Så lidt ude på landet, ude ved Østersøen. Og der er sådan en vinter, der sparer alle de der bønder, der bor i Bollerup, de sparer op med brænde, så de kan holde varme vinteren over. Men der er en bondemand, der bor sammen med sin tante, der er meget kuske, og han opdager så, at brændet det forsvinder langt hurtigere, end de selv bruger det. Så der er en brændetyv på spil. Og så i stedet for sådan at prøve at finde fodspor for at finde ud af, hvem det er, men så får han en lys idé, så han udhuler nogle af sine brændestykker og fylder dem med krudt og lægger dem rundt omkring. Og så sætter han så til at vente. Og så sker det jo så det, han kigger lidt rundt på de andre gårde, der ligger nærheden der. Og så lige pludselig ser han bare, at stråtaget de løfter sig på en af gården, og så hører han så den der brag, der kommer lidt senere. Så har han så fundet ud af, hvem brændetyven er. Hvem var det? Det var så ham naboen der. Og så går han så hen. Nabokrig. Ja, så går han så hen og spørger ham, hvad der sker. Og så siger ham naboen der, ja, hvad der sker. Jeg tror, at næste gang, så går jeg lidt længere væk for at hente mit brænde. Ja, det var god. Ja. Hvad skal du læse i julen, Jens? Jeg skal læse sådan en rigtig tyk familieroman, det her Wellness.
Og den handler om Jack og Elizabeth, som møder hinanden i Chicago i 90'erne, hvor de begge to studerer. Elizabeth, hun kommer fra sådan en meget, meget rig familie, hvor folk i generationer har lavet en formue, enten på togbaner eller ædelsten, og de har alle sammen fundet en fidus, der gjorde, at familien blev rigere og rigere, og til sidst så har de en kæmpe stor hus med 14 gavle i New England. Og hele familien, de er bare kendt for at være grådige og sådan rigtig kapitalister, og Elizabeth, hun bare gerne væk fra det der miljø. Ja. Så hun flyttede til Chicago og bor på sådan et meget simpelt kollegie, og der møder hun så Jack. Okay. Og Jack er helt anderledes. Han kommer ud fra prærien, ud fra Kansas. Ud fra sådan en rigtig dirt farm der, hvor hans forældre, de er så fuldstændig indesluttet, de forstår ham ikke, og de forstår ikke de drømme, han har. Så han stikker også bare af. Så på den måde, de stukket af for de familier, de har derhjemme. Og de kan bare begge to, selvom de er meget forskellige, kommer fra virkelig forskellige baggrunde, så er de bare virkelig sådan soulmates, og det er bare den helt store kærlighed, den nye 90'erne. Men bum, så skruer vi lige tiden sådan lige 25 år frem, og nu hele det der parforhold, det begynder at blive lidt slidt, og de begynder at gå meget op i, hvad er den mest optimale måde at leve på, og du skal have en ny lejlighed, der ikke er bygget nu, huset eksisterer ikke nu, det er bare så ren luftkastel, og de spekulerer på, hvad der skal være inde i den lejlighed. Måske er det praktisk med 2 soveværelser. Det kan jo være smart, hvis de nu bliver skilt, så kan de stadigvæk bo i lejligheden, for eksempel. Okay. Så på den måde, man kan sige, at hele den der romantiske strøm, der er der i 90'erne, den er lidt uslukket nu. Og hvad skal Jack og Elizabeth så stille op med hinanden? Okay. Ja. Og det er der, du er kommet til? Eller? Ja. Og så er der mange sådan stigespring, hvor man hører deres familier sådan i fortiden, sådan noget, fordi det går meget op i, hvor de er kommet fra, og hvorfor de er de personer, de er i dag. Så den er, og så er den ret sjovt skrevet, at den spirer både i 90'erne og nutiden i dag. Har du læst noget af ham før? Ja, jeg læste det her Nixon også, som også springer ud fra Chicago, og han er en universitetslærer, der lige pludselig også finder ud af noget med sin familie, så skal på en kæmpe mission til Nord-Norge. Okay. Ja, den er også ret vild, men den er faktisk bedre. Okay, fedt. Ja. Hvad med dig, Nina? Hvad skal du læse? Jeg har ikke taget den med ned, kan jeg se. Men lige nu der er jeg jo meget vild med hockey romances. Jeg ved ikke, om der er nogen, der ser med derude, der kender til den serie, der hedder Heated Rivalry, som er overalt på BookTok lige nu. Hej, det gør. Ja. Så det er jeg begyndt at dykke meget ned i, og der er en serie, der hedder Windy City, som foregår i Chicago, og jeg tror, der er 6 bind i serien. Og hver bind handler om en ny sportsudøver. Jeg tror, det er sportsudøver. Er det den, jeg har købt på engelsk? Nej, det er, hvad er det så for en? Det er Game Changer-serien. Ja, der er mange. Der er rigtig mange. Hver bind handler om en ny sportsudøver. Den første i serien, det er så en hockeyspiller. Okay. Og så er det jo sådan noget om, hvem han dater og hvem han finder sammen med. Så den skal jeg starte på i min juleferie. Okay. Dykke endnu mere ned i hockey romance. Det lyder, hvis man ikke lige er inde i det, så lyder det måske lidt spøjs, men det er faktisk rigtig godt. Når du kommer igennem hele serien, så glemte du at høre, hvad er den mest underlige sportsgren der er. Hvad er de andre sport? Ved du med det? Så er der basketball, amerikansk fodbold, tror jeg. En hockeyspiller mere. Jeg ved ikke, hvem resten er. Golf. Måske golf. Det kunne være frækt. Det kunne være lidt frækt. Det ville være noget nyt i hvert fald. Curling. Jeg skal nok lige vende tilbage med en update på, hvad det var. Der er ikke noget mere frækt end waterpolo. Okay. Jeg er sikker på, at det findes. Jeg tror, alt findes derude. Tror du, det findes? Ja. Nå, jeg skulle lige have fundet på noget nyt der. Nej. Jamen, jeg skal jo læse Juletræsplantation. Og der er nok rigtig mange, der kender de 2 foregående, som jeg også har læst. Det hedder Pumpkin Spice Caféen og boghandleren Cinnamon Bun. Og nu er det så kommet til Juletræsplantation. Så det er jo egentlig meget heldigt, at jeg er nået til 3'eren og en julebog. Har du læst de 2 andre? Jeg har læst de 2 andre, ja. Jeg læste dem på engelsk, og jeg har læst dem på dansk efterfølgende, bare lige for at se, om jeg missede noget. Det gjorde jeg ikke. Ja, okay. Men de er rigtig, rigtig gode. Altså, jeg glæder mig rigtig meget til at læse den her. Men det foregår alt sammen i den fiktive by, der hedder Dream Harbor, hvor man følger de forskellige butikshaverne på hovedgaden, som Pumpkin Spice. Og Cinnamon Bun, det var en boghandel. Den anden, det var en kaffebutik. Og så er det nu
En juletræsplantage. Hvordan kan der ligge en juletræsplantage på hovedet? Den ligger så lige lidt ude for Okay. Ja. Det er en meget lille by. Det er en meget lille plantage. Ja, okay. Og der skal man så følge en, der hedder Kira, som så er blevet flyttet hertil for at komme væk fra det hele. Det gør man som regel, at flytte ud på landet for at komme væk fra et eller andet flygter for noget. Og det gør hun jo selvfølgelig også. Om må ikke der kommer en mand, der fikser alle hendes problemer. Det plejer der. Jeg plejer at gøre de her Dream Harbor, og de er rigtig, rigtig gode. Jeg har faktisk lige købt 4'eren også på engelsk, og det kan jeg faktisk ikke lige huske lige på ståfod, hvad den hedder. Jeg skulle måske lade være med at sige, hvad det var for en. Nå, men der er i hvert fald en 4 på engelsk også, og 5'eren kommer der i hvert fald også. Og Pumpkin Spice har der været virkelig meget hype omkring. Den er mega hyggelig faktisk. Ja. Rigtig, rigtig god, kan godt lide den. Ja. Hvis man kan lide dem her, så kan man helt sikkert også godt lide de der Baby Dragon. Ja. Hvad den hedder? Baby Dragon Café. Ja, de er også hyggelige. Det er sådan nogle hyggelige bøger i små landsbyer. Men også lidt spice. Der er også lidt spicy. Ja. Der er lidt mere spicy i den her, har jeg fornemmelsen af, end de 2 foregående. Og jeg hørte, der var meget i de 2 foregående. Og det synes jeg, det fangede jeg ikke. Nå, okay. Er det så meningen, at den skal gå hele året rundt med forskellige højtider? Nej. Okay. Det er bare... Jeg ved ikke hvorfor. Men der er også et Hallmark over det der. Det er lidt Hallmark over Ja. det, og det er letlæst, og det er hygge, og det er feel good. Når jeg siger Hallmark, hvad er det så, man mener egentlig? Jamen det er jo det er fordi Hallmark har masseproduceret. Det er altid udsat, at det er en eller anden kvinde, der arbejder i storbyen, og så sker der et eller andet. Alt muligt. Tit journalist eller businesswoman, og så sker der et eller andet, der gør, at hun skal hjem er nødt til at tage tilbage til sin gamle by. Ja. Og det gider hun ikke rigtigt, men så får hun job i den lille café, eller skal hjælpe familie. Præcis. Virksomheden. Og så er der en lokal mand, som... Eller en tidligere ekskæreste. Og sådan noget. Ja. Og der er altid i starten lidt modstand, men så ender det jo med, og så ender hun jo tit med at finde ud af, at det i virkeligheden er lykken at være i den der lille by. Det er i hvert fald min forståelse af det. Og det var Hallmark, der lidt opfattet det. Hallmark, altså der er faktisk også hele butikker i England og USA, også Hallmark, med kort. Hallmark kort, altså julekort. Det er rigtigt, ja. Jeg kender logoet, ja. Det er også lidt film på en eller anden måde. Ja, det er sådan en tv-kanal også. Ja, også det. Det er også noget. Ja. Men det er sådan noget med et sted, der føles lidt farligt. Men det er bedre at blive, end at rejse igen. Præcis. Eller hvad? Ja, ingen spoilers. Ingen spoilers. Nej. Ja. Nå, du har en mere, Jens. Ja, men du skal læse meget i julen. Ja, vi skal da have noget af 2. verdenskrig også. Jeg har Buk-Swientys Berlin brænder med. Jeg tror, det nye og det spændende, det var russerne kommer. Ja, men den er jeg slet ikke kommet til nu. Ja. Det er fordi, der er så mange reservationer på dem her. Jeg har først kunne få fat i 1'eren nu. Okay. Ja, de er meget populære. Helt utroligt mange mennesker, der vil læse om 2. verdenskrig. Det er ikke kun mig. Og den handler jo så om... der er nogle danske journalister i Berlin i slutningen af 2. verdenskrig. Og det er deres historie, man får af det her bøger. Okay. Og de skrev jo breve hjem, og så det gode er med, hvis man er journalist dernede, og så kan man få sendt brevene hjem udenom Gestapo, så der ikke er nogen, der læser de breve, så de kan faktisk tale frit og skrive frit. Okay. Og det gør jo så, at Buk-Swienty, han har en rigtig god kilde til at skrive den her bog. Ja. Og hvor har han fundet alt det fra? Det har han fået fra arkiver og familiemedlemmer og så videre. Så både i Danmark og i Tyskland? Eller? Mest i Danmark, for det er jo danske journalister, det er deres historie, man hører. Ja. Og det er jo selvfølgelig nogle barske ting, der sker i. Ja, okay. Ja. Men han har skrevet rigtig mange bøger, og han er meget, meget populær. Ja, det er han, god skriver. Ja. Ja. Jeg har også hørt den der russerne, den hedder med russerne kommer. Russerne kommer, Den skulle være eminent god også. Ja. Der er mange, der er helt vilde med ham i hvert fald. Ja. Jeg tror faktisk, han har været herovre i... Nej, det er inde i Skanderborg. Jeg tror, han har været i Skanderborg. Ja. Hvor der også var udsolgt hus. Ja. Det er sådan nogle bøger, jeg ville ønske, jeg læste. Fordi jeg føler det, så lærer man jo noget. Jeg lærer også noget af det her. Ja, det er en form for læring. Ja. Men det er spændende. Det er spændende, og det er utroligt, hvor mange bøger man kan blive ved med at skrive om det, men de finder nogle andre vinkler. Jamen det er jo det. Ja. Jamen, det er jo ligesom, man kender historien, men så får man lige nogle nye vinkler, og man kommer lidt tættere på personerne og føler virkelig ind lidt. Ja. Men det er også fedt, fordi det er jo meget personligt brev sikkert, hvor man får en anden vinkel. Er brevene i bogen? Nej, ikke direkte, men han bruger dem, og han bruger private fotos også, og nye ting, man kan se. Ja. Prøv at se herinde i, jeg så lige, der var sådan et kort over, er det Berlin? Ja, det er jo datid kort over Berlin i farver. Det er faktisk meget flot. Ja.
Og der står heldigvis hernede, Ja. hvor det er henne på de røde, hvad det er. Og byen, der blev bombet i smadret, men for eksempel Tiergarten, der store grønne den er park, der den nu. ligger der nu, Ja. så den kan man bruge til at orientere sig. Det er der, man kører igennem, ikke? Man kan køre forbi. Ja, man kører forbi på vej hen Ja. til Brandenburg og Tor. Ja. Og der er utrolig mange flotte gamle billeder. Ja. Det er den der... nej, det er det ikke. Jeg siger ingenting. Jeg troede, det var en kirke der, men det var det ikke. Det Så var, var den der Gedenks. det var, det var noget andet bombe. Ja. Det var ikke så Nå. godt. Ja, det var det. Vi, Ja. men du har mere, har jeg? Du har masser. Nej, det har du ikke. Jeg har rigtig meget, men jeg har vist snakket om det meste. Ja. Så er vi jo nærmest klar til at holde jul nu. Jeg har ikke købt julegaver endnu. Det har jeg da. Jeg har købt en, og det er den allervigtigste. Til hvem? Til dig selv? Ja, nu køber jeg hver dag. Nej, jeg har faktisk ikke købt til mig selv endnu. Jeg skal faktisk ud og hente en i aften her lige. Til dig selv? Nej, ikke til mig selv. Jeg vil ikke sige, hvem det er til. Men det er sådan nogen, der gør det. Ja, hvis de er nu på. Mm. Ja. De bedste gaver er det, man selv køber til sig selv. Så jeg køber tit og ofte en del i løbet af året. Ja. Ja, Man skal huske at forkæle sig selv. det skal man. Det er også det, julen er om, ikke? Jo, fuldstændig. Forkæle sig selv. Nej. Med en god hornmark på. Ja. Mens vi lige runder af, så hvis nogen af jer, der ser med, har nogle anbefalinger selv eller kommentarer, så er det nu, I kan skrive dem nede i kommentarfeltet, mens vi lige lukker og slukker her. Mm. Det er jo sidste booktalk for i år, men vi har en til i januar. Det er den 21. januar, mener jeg, hvor det er Jens. Ja. Og så Felix, Felix, som er simpelthen noget så fancy som en tegneserieekspert, som vi har fået med udefra. Han kommer og er med til en snak om tegneserier for voksne. Ja, det bliver meget spændt, fordi jeg tager nogle af dem, jeg tager med, det er nok sådan nogle mainstream tegneserier, som jeg læser for sjov, og så glæder jeg mig til at se, hvad Felix er med også, og hvad det er for nogen, og dem skal jeg også have læst. Jeg har fået en liste, jeg skal kigge igennem, Sådan. og så glæder jeg mig til at få dem læst, og så kan vi snakke om det. Men når du siger mainstream tegneserier, hvad er det? De kan være, det er sådan franske nogen, mange af dem kommer fra Frankrig. Men det er jo ikke en mainstream for mig. Mainstream, er det så Asterix? Jamen det kunne det jo være, hvis Ja. det er jo lidt nogle nyere nogle. Okay, ja, selvfølgelig. Men det er lidt i samme tradition, i hvert fald en af dem, ja. Okay. Ja. Vi har lige fået en kommentar fra Mankan, som skriver, jeg har været opslugt af serien af Robert Galbraith, umulig at lægge fra sig. Ja, den er også god. Er det en, er det krimiserien af Ja. Robert? Ja, det er et synonym for Af J.K. J.K. Nå Rowling, ja. som har lavet Harry Potter. Ja. De er utrolig fantastiske. Det er den, der starter med den tomme plads, eller hvad? Eller er det sin egen? Nej, det er sin eget. Ja, okay. Det er der, hvor han er sådan en fordrukken detektiv. Ja. Den der serie. Nå, jeg tror, jeg har læst en af dem på et tidspunkt. Den Ja. var god. Ja. Ja. God anbefaling. De er rigtig gode, dem kan jeg også rigtig. Jeg har en kollega, som er totalt besat af dem. Og Mette-Line Løbe siger, læs også Stilleben Stilleben. af Van der... Jeg butcher det her navn. Van der Wooden, det er jo også, den har været rigtig... den, har været, den er en ældre bog, men det skulle være fantastisk. Er det en ældre bog? Er det ikke den ældre bog? Den har Det er været ikke på sikker på, hylderne hvad som det ny er. her i år. Den er fra Holland. Nå, det er forvekslet med en anden. Den Nej, er nej. noget andet. Det er det nye en, der har været rigtig mange reservationer på den her i løbet af året. Den har jeg ikke læst, men den er på min liste, og jeg har fået den anbefalet af rigtig mange, der siger, at den er vildt god. Okay. Og der skulle være rigtig mange twist i, har jeg hørt. Ja, Nå. så også en god anbefaling. Den skal jeg faktisk, det tror jeg er start 2026, der skal jeg have læst Den skal jeg lige have googlet, hvad det er for noget, fordi jeg synes bare, der var en, der mindede om, det er jo nok noget andet, så Ja. det må det jo være. Ja, men den, jeg tror, den er ny. Mm. Og så vil vi også rigtig gerne slå et slag for, at det her, det er jo langt fra den første online booktalk, vi har holdt. Vi har holdt en del efterhånden. Mm. Og hvis man har lyst til at gå ind og tjekke det ud, så ligger det altså inde på Skanderborg Kommunes Bibliotekers hjemmeside. Jeg tror faktisk, de ligger under en kategori, der hedder online læsekreds. Det skal vi lige have ændret. Ja. Men man kan gå ind og finde dem derinde. De er tekstet, og der ligger litteraturlister til hver af dem. Mm. Og de er fede. Så anbefaler jeg at gå ind og tjekke dem ud, hvis I har lyst. Ja. Og så se noget den 21. når Jens han holder online booktalk. Eller følg os Ja, inde gør på Skanderborgs Kommune Biblioteker, der ligger vi, eller hvad hedder det, på vores Insta-profil. På vores Instagram, vi er sjove. Vi er så rigtig gå sjove. ind og følg os. Vi prøver i hvert fald. Vi prøver Vi rigtig synes meget selv, på at vi er være sjove. sjove. Ja. Ja. Men tak for den her gang, og tak for kommentarerne og anbefalingerne. Det er mega fedt, at I følger med. Det er rigtig skønt. Ja, Så rigtig god jul. rigtig og godt god nytår. jul. Det er de jo. Eller liv.